Okay, det næste, jeg bliver bedt om, det er at beregne den tilhørende hastighedsvektor VRT og accelerationsvektor ART. Og det er faktisk uhyggeligt nemt, fordi VRT, hastighedsvektoren, det er jo sådan set bare min vektorfunktion, altså differentieret. Så det er stedvektoren differentieret. Og jeg differentierer jo, det har jeg jo lært, hvordan jeg differentierer en vektorfunktion, så det gør jeg jo bare koordinat for koordinat. Og R, det er en konstant at gange på, så den overlever. Og cosinus til omega t, det er sådan set en sammensat funktion, hvor den indre funktion, det er omega t, og den ydre funktion, det er cosinus til t. Og cosinus differentieret, det giver jo minus sinus. Så her står der noget med minus sinus. Og så skal jeg lade den indre funktion stå, så det er minus sinus til omega t. Og så skal jeg gange med den indre funktions differentialkoefficient, og omega t differentieret, det giver bare omega. Så det bliver sådan her. Så det giver den der. Og så gør jeg det samme med r sinus til omega t, så det giver r, og sinus differentieret, det giver cosinus. Og så skal jeg lade den indre funktion stå. Og så skal jeg gange med den indre funktions differentialkoefficient, det vil sige gange med omega. Jeg orker næsten ikke at skrive den regneregel op, men lad mig nu bare gøre det alligevel igen, fordi jeg ikke stoler på jer. F af g af t, det er en sammensat funktion. Nu er det så t, der er den variable. Der mangler måske en parentes. Det er lige med den ydre, hvor f er den ydre funktion, og g er den indre funktion. Det er den ydre funktion differentieret, men hvor man lader den indre stå, og så gange med den indre funktions differentialkoefficient. Det er altså den regneregel, jeg har brugt her. Det var hastighedsvektoren. Så skal jeg have accelerationsvektoren. Og accelerationsvektoren, det er hastighedsvektoren differentieret, så det vil sige, det er så faktisk stedvektoren differentieret to gange, men accelerationsvektoren, nu skriver jeg, giver mig selv lidt mere plads her. Det var altså differentialkoefficienten af hastighedsvektoren, og det er jo også en vektorfunktion, hastighedsvektoren. Så der differentierer jeg bare løstigt derudaf på samme måde. Så det kunne være, at jeg lige skulle rydde lidt op her i hastighedsvektoren. Det er nok meget god idé, ikke? Så hvad står der? Der står minus r gange omega gange sinus til omega t. Det ser ærligt talt lidt pænere ud. Og her, den hedder så, anden koordinat hedder r gange omega gange cosinus til omega t. Jeg havde så travlt med at ville skrive den her op, så jeg glemte at rydde op. Det dur ikke. Husk altid at rydde op, hvis man kan, ikke? Nå, så jeg er tilbage her i accelerationsvektoren. Og jeg skal differentiere hastighedsvektoren, og hastighedsvektoren, den står her. Så først differentierer jeg først koordinaten. Og minus r gange omega, ja, det er jo alt sammen bare konstanter, så det bliver stående. Minus r gange omega. Og så skal jeg differentiere sinus til omega t, og det har jeg jo allerede gjort en gang. Sinus differentieret, det giver cosinus. Og jeg skal lade den indre funktion stå derinde, så det bliver til cosinus til omega t. Og så gange med endnu et omega. Fordi det er den indre funktion var omega t, og den indre funktion, og omega t differentieret giver omega. Og så skal jeg gøre det samme nede i anden koordinaten, og det igen, det er gange omega. Så skal jeg differentiere cosinus, det giver minus sinus. Jeg skal lade den indre funktion stå, så det hedder omega t. Og så skal jeg differentiere, så skal jeg gange med den indre funktions differentialkoefficient, og det er igen omega. Og så må jeg hellere huske at rydde op. Så her, minustegnet kan jeg ikke gøre noget ved, så der står minus, og så står der r, og så er der omega gange omega, det giver omega i anden. Og så står der cosinus til omega t. Og hernede, ja, der kom nu også et minustegn, og så var der et r, og der var omega gange omega, så det giver også et omega i anden, og så giver det et sinus til omega t. Så nu har jeg regnet hastighedsvektoren og accelerationsvektoren ud.